Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er der Chili Challenge. Jeg har Frederik med i dag. Ja. Og nu skal vi have Chili Challenge. Så er der et kort. Stopper. Nummer 6. Gulerod. Yes. Det går ud på, at man skal trække, og så hvis så er der pakket nogle gulerødder ind og nogle chilier ind, gulerødder, så får man 1 point. Så 1 med til hver træk. Så er det mig. Jeg tager det der med. Nummer 4. Nummer 4. Det var også en gulerod. Det var også en gulerod. Fordi vi har sådan nogle 4 chilier og 3 gulerødder. Nummer 2. Det var en chili. Den her tager lige op. Så er det på tide. Man skal mindst spise halvdelen. Det var også en chili. Jeg fik også en chili. Er den stærk? Der kan I se, det er en chili. Det er stærkt. Sådan der. Det er stærkt. Hvor den er stærk. Ja, den er også. Nå, men 1-1. Ja. Nu trækker en. Nummer 7. Gulerod. Det er en gulerod. 2-1. Til mig. Fik. Jeg har en til chili. Ja, jeg har brugt 3. Okay. Det var så alt for den her chili-video.